Hej med jer. I er landet hos Allans Symaskiner på Facebook, og jeg hedder Louise. For et par uger siden, der havde jeg en forespørgsel om, I kunne tænke jer at se lidt om trykfødder her på kanalen. Og det var der virkelig mange, der gerne ville, så det tænker jeg da helt klart, at vi skal gøre. Jeg kan se på kommentarerne, at der er nogle ting, hvor jeg sådan tænker, det skal vi lige have opklaret, inden at vi går i gang. Blandt andet er der rigtig mange, der skriver, ja tak, trykfødder, og så til en bestemt maskine. Og det kommer jeg ikke til at gøre, medmindre der er noget virkelig sådan forskelligt, fordi trykfødder er bare rigtig meget ens. Lige meget hvilken maskine man sidder på. Og dermed ikke sagt, at man kan bare kan købe en hey, min veninde har en rynkefod, den kan jeg bruge. Nej, for den skal selvfølgelig passe til den symaskine, du sidder med. Og hvordan finder man så ud af det? Og det vil jeg gerne fortælle jer lidt om i dag. Jeg har taget et par eksempler med, og hvis jeg kan få et billede på bordet her, så har jeg printet Farfes oversigt. Man kan simpelthen på Farfes side gå ind og se, finde sin maskine, hvad har jeg for en symaskine, og så tilhører den en kategori, en A eller et E eller en D. De bruger bogstaver. Og rigtig mange af FAF-maskinerne, dem der kører i dag, der er ikke så mange, der bruger A, men ellers så er de faktisk meget forskellige. Og der skal man lige ind og finde sit bogstav. Og når man så har sin maskine, skal vi se her, jeg tager den ud af plastikken, fordi jeg kan godt se, det giver noget genskindende der. Her. Så har man på sin FAF-trykfod, står det skarpt som rimeligt? Nej. Kan man overhovedet se det? Der måske. Der kan man se det. At her på Farfes trykfoder, der står der, at den her fod, den går fra A til K. Så den her trykfod, som nu lige er en kantbåndsfolder, den passer til maskinerne fra A til K. Så har man en maskine, der ikke ligger fra A til K, jamen så skal man have en anden fod. Husqvarna har noget tilsvarende på deres side, det har jeg altså ikke printet. Og igen skal vi nok lige have det ud af pappet, for at man kan se det her. Her kan man se det. De bruger tal. Kan man se det er tal her? Ja, det kan man godt. De bruger tallene 1 til 7 er der på den her. Jeg mener faktisk, de har tallene 1 til 9. Så igen ind og find de har bygget op på samme måde, hvor man finder sin maskine, og så finder man et bogstav, eller et tal er det. Janome har også et talsystem. De har faktisk sådan et kombineret tal- og bogstavssystem. Og nu har jeg lige taget en Bernina-fod med, fordi de har også deres helt eget system. Og der skal man jo selvfølgelig også lige ind og tjekke. Og en af de ting, man kan se på Bernina-fødderne, det er, om den har de her ører eller ej. Det her det er til en gammel 1008, tror jeg. Men så det er lidt, så derfor, jeg vil ikke komme til at lave videoer, som er med decideret, det her det er kun til FAF Ambition 1,5 eller sådan noget. Det bliver meget lidt. Der kan godt være, der kommer nogle ting, eller jeg ved, der kommer nogle ting, når vi kommer længere frem, som kun er de store maskiner, der kan. Maskiner sådan fra 14-15.000 op efter. Men det, altså skal jeg nok sige det, at det her, det er kun de her maskiner, der kan det, og så kan man jo kigge med og tænke, nej, det kunne jeg godt tænke mig, eller kigge med og tænke, nej, det skal jeg aldrig nogensinde bruge til noget, så det er rigtig fint, min maskine ikke kan det. Ja, så det var bare et lille bitte intro til det her med trykfødder, og ja, så det var bare det, jeg ville. Kan I have en god dag derude, og have det godt. Hej!